Første omgang, round 1. Og vi er klar. Brian rammer, Tony La Rosa stikker tungen ud af fræk. Der var en enkelt skade der. Jeg ved ikke, hvem der var, der styrede den af. Flot uppercut fra La Rosa. Massiv. Han har bygget nogenlunde ligesom et køleskab. Brian rammer. La Rosa tager imod. Brian kan ikke levere. Gøjle, fordi La Rosa rammer en gang. Flot op. Ja, det er rigtig Brian. Du ved. Ja. La Rosa kæfter op. You can't hit me. Du rammer ikke hårdt. Så. Behøver ikke mange kommentarer. Nej, nu kan vi høre det. Ny tandbeskytter. Nej, han gav den til det forkerte hjørne. Her får vi slow motion. Brian angriber. Det er Annette fra Stormer Fitness ude på Skandinavia. En aggressiv anden omgang. Brian lang højre ind over brænderne. Bløder. Brian bruger en helt rigtig taktik nummer 1, 2, 3. Ja, Brian har jo taget fat i den kamp fra det første øjeblik. Han har mere travlt med at række sin buk. Ja, og så bliver der rakt lidt tunge på begge sider. Sejt arbejde til glimrende af La Rosa. Ja. Brian slår og går fremad. Brian, box, og det gør han. Glimrende ser, nej, det er ikke så hurtigt. Brian kan ikke standse, Brian kan slet ikke standse. Han kan blive diskvalificeret på det. Ja, det var så tæt og så farligt. Han omgiver, får besked fra ringhjørne, bliv nede, knockout. Nej, det kan ikke være rigtigt. Han prøver på at få en, fordi, han bliver sendt i kamp igen. Ove, måske prøver han at blive nede for at få Brian disket, fordi Brian slog med hans handsader. Det var hans helt klare hensigt. Brian blev ved med at slå længe efter. Og en gang klø han får. Og så slår han fra sig. Og Brian har rystet ham. Helt sikkert. Nej, det kan ikke blive ved. Det kan ikke vare længe. La Rosa. Brian kaster formen. Brian risikerer at blive disket. Det må lave med, han i det hele taget ikke... Han bliver talt ud. Brian er verdensmester. Dramaet er forbi anden omgang. Knockout. De 7-8. En af de 8 verdensmestre i de 8 forbund. Han har en væsentlig del af den store hæder.